Men Nørt, nu bliver du lige der, hvor jeg trækker dig med. Handler du med på den? Den skal jeg have igen. Fint nok. Det må du selv udenom, det der. Hvad var jeg selv med? Jeg fik sgu lige et lagspark igen. Fint, og så får du bare et band. Hvorfor banner du ham? Jeg gider ikke at høre på det pis der. Skal jeg ikke være sådan over for mig? Hvad han sagt? For ja, for det første irriterer han mig. På den måde jeg snakker på. Jeg hiver ham med op i en anden channel, så skal han ikke bare skride. Jamen ved du hvad, Alexander? Du fortæller bare løs. Det er jeg sådan set fucking kold i røven over for, om du gør. Åh, oh, kold i røven! Bum, bum, bum. Iskold røven. Det kan jeg godt se, Køs. Jeg er en iskøligste. Men jeg synes bare, du skal ringe til ham med det samme. Vil du have hans nummer? Jeg har faktisk hans nummer. Jeg har. Jamen det har jeg også. Okay, skal jeg så lige ringe til ham og slade, hva? Som rigtig lille slade. Ja, det er lige der, jeg mener det der. Stopper det kraftedeme. Hey, seriøst ikke også? Er du på jungle eller sådan noget? Jeg så lige og tænkte det samme, skulle lige til at sige det. Hvad må du? Nej, Flappe, det skal jeg ikke kun, det skal jeg ikke, det er ikke kun mig, der tager stilling til det. Hallo? Hallo? Nej. Ej, Frank, du er med lav. Hallo, det er mig. Hallo? Hallo? Ja, jeg kan godt høre det, Cash. Hjælp mig, Johnny Cash. Nick, han lugter af pigsvin. En lille smule. Og sur fed slamfisse. Men Benjamin, han lugter hest. Åh, ikke kæft, mand. Jeg gider virkelig for mig. Ja, det er helt ret i. Jeg har knippet en kanin. Seriøst? Hvad så Bamse, mand? Bamse på has, mand? Hvad sker der? Er du sindssyg? Okay, der er så vi ligger. Hvad sagde han? Sad han og sagde, at han instruerede en troldmand eller sådan noget? Det hørte jeg ligesom. Han siger, ej, jeg frier så smøg. Hallo. Han siger, at jeg ryger en troldmand. Ja, det er sgu ret dejligt, du. Bare en gang ordentlig sko, og så ordentlig kasmere, du. Så går det. Hellboy? Ja. Ja. Er det rigtigt, at du har knippet... Hvad var det, 12 ender? Nej, det er ikke rigtigt. Nej, det var 30. Ah, det gør det! Og så du er. Og 30 i alt. Ej. Ej, det var 40. Ej, det var 50. 100. 20 du. Jeg har hørt at du og de giver et ordentligt godt blowjob. Det gør de også, har jeg fået at vide. Præcis. Men jeg kan høre på det hele, du er modig i dag, Frank. Ah, men du ved, det går godt i dag. Det var en god dag i dag. En rigtig okay. God dag. Det er jeg glad for at høre, Frank. Ja, det er godt. Hallo, så er det altså sidste chance. Hallo,
så er der også sidste sagt. Eller, er det nu, man skal lave den der Stitch derfra? Hallo, hvor skal vi hen, du? Hvor skal vi hen, du? Hallo. Eller. Du lugter. Hej. Hvad? Ja. Benjamin. Du lugter. Jeg hedder ikke Benjamin, jeg hedder Benja. Skal du op og sidde på skød? Ja, Bamse. Det kunne jeg helt vildt godt. Og jeg kunne også ønske mig at stå op på en alpetop og se og råbe ud over til det alle sammen med blå alpevioler. Ja, for så kan du få dem op i røven.